Programmet præsenteres i samarbejde med Vium Sorgen Fri Avis. Her er vi tæt ved indgangen. Det er de frivillige, der er på vej hen til hestevognen for at blive kørt ned til Stenstrup. Nu er vi godt på vej. Nede hos i Stenstrup, der kan man lave mange ting, og det kan publikum og gæsterne også. Og det sørger de frivillige for. I øvrigt er det en god idé for alle vores gæster, at de tager sig en tur med hestevognen, fordi så får man set en stor del af museet på relativt kort tid. Danner sig et overblik. Så er vi ved at være der. Så kommer vi til Stenstrup set fra forskellige kanter, også ovenfra. Her der er det gavlen. Vi ser, det er den, der har vendt ud mod gaden, dengang, hvor vi havde det stående over på Fyn. Og nu ser vi igen det hele lidt for oven. Og det er sådan set det, der er meningen med meget af det, vi har lavet her. Det er, at man kommer til at se Frilandsmuseet fra en kant og en vinkel, som man ikke ofte ser den. Og igen et lille kig ud over den plads, grønne græsplæne der, hvor vi meget tit har teater og skuespil og andre lege. Så et kig på skorstenen. Igen, der var lige et kig til smedjen. I møder til den. Det er jo godt nok tidligt, I er kommet. Altså. Hold da op, As. Hold da op. Nå, det er Stenstrup-huset. Og I skal lige med herind bagefter, fordi vi har sådan en pæn stue herinde, hvor der også ligger noget fremme, som vi kan vise frem. Så er vi her. Skrivestuen. Og her der ligger forskellige ting. Blandt andet ligger den her, og der står vores årstal på 1810. Og egentlig så er vi i 1812 lige nu her. Det er noget, vi leger. Det er et manglebræt, og det her det er specielt. Det er meget, meget fint. Det er meget fint skåret. Det her det er sådan lidt mere brugbart i dagligdagen. Og her står barselkrogen. Den er godt nok tom. Så er der en historie om det her hus, fordi det er det hus, hvor man må røre ved alting. Og det er her, hvor mange af os, som er frivillige herude, og vi bruger meget tid. Så lad mig vise resten af huset. Og her, der er... Jeg vil lige sige, det er fyrtøjet, men det er det ikke. Det er vores... her tænder vi normalt op. Og laver forskellige ting, blandt andet pandekager, noget grød og æbler, der bliver stegt, og hvad vi nu har været ude for. Og hvis vi lige kigger ind her, så er det jo der, hvor alle tingene står, og alle vores...
Her står der nogle snittebænke, som normalt, når vejret er rigtig godt, er udenfor. Og så er det faktisk der, hvor børn og voksne kan sidde og snitte, lave knive. Det gør de meget. Og lære at bruge alle de værktøjer, vi har til dem. Hej Gerda, kommer du der? Nej, hvad er det fint. Ved du hvad, har du tid? Ja. Prøv at se, du fortalte mig engang noget om den der kalender, som står heroppe bagpå. Kan du ikke lige prøve at fortælle mig det igen? Jeg kan ikke helt huske det. Det kan jeg da godt. Hey. Det er jo sådan en måde at forudsige vejret på i det kommende år, sådan så man kan vide noget om, hvordan vil høsten blive. Og man starter 25. december, første juledag, med at lave den første runde cirkel på bjælken, lave en streg ned midt igennem, så er den første del af cirklen den første del af dagen og den anden del af dagen. Nå, jeg troede lidt, det var natten, den anden. Nej, okay. Hvis der kommer nedbør, så laver man prikker. Hvis der kommer rigtig meget nedbør, så laver man rigtig mange prikker. Hvis det er tørvejr, så laver man ingenting. Næste dag, så laver man den næste cirkel. Kigger på vejret igen. Og hvad var det for en dag, man startede? Hvad var det, du sagde? Det starter første juledag. Første juledag, den 25. Okay. Så gør man det de følgende dage, helt ind til og med den 5. januar, Hellig Tre Kongers aften. Og så har man 12 cirkler. Nu er det så sådan, så hver cirkel passer til en måned, og det vil sige, nej, hvor smart. Vejret bliver i januar, sådan som den der i den første cirkel. Hvis vi nu skal tage den her op, så vil det være nedbør i den første del af måneden, og så vil det være tørvejr i den anden del af måneden. I februar, der vil det være nedbør, sådan cirka hele februar måned, og så videre. Ja, det kender vi jo fra februar, vi får søren. Ja, ja, ja. Nu er den, der sidder heroppe, den er ikke fra i år. Og det er måske meget godt, fordi den fra i år, den er virkelig, den er truende. Fordi der var, af de 12 dage, var der 8 dage, der var helt tørre. Og så er gode råd jo dyre, for så kan man jo godt regne ud, at så bliver der ikke nogen god høst. Åh ja, det er klart. Med mindre. Ja. Solen skinner på Hellig Pouls dag, som er den 25. januar. Hvis solen skinner der, så overtrumfer det alle julemærkerne. Og så betyder det, at det bliver en god høst under alle omstændigheder. Og den skinnede i år, fint. Ja. Og derfor er det faktisk blevet en god høst i år. Nej, det er skæg. Ja, men du kan måske fortælle lidt mere. Jeg går ud, for jeg skal ud og slå med lægen her, så ja. Vi ses sikkert senere. Ja, men det var jo sådan, at man havde får i forskellige farver på det her tidspunkt, og man brugte selvfølgelig også det grå og det brune og det hvide uld, som det var. Men nogle gange så havde man jo lyst til at få noget, der var i nogle andre farver. Og der var det sådan, at almindelige folk, de kunne godt farve de forskellige farver her, de brune og de gule. Hvis de havde fat i den blå eller den røde, så kunne de ikke bare gå ud og finde det. Så skulle de jo have fat i det inden for byen. Eller også skulle de sende deres ting ind til farverne inde i byen. Og for eksempel de her trøjer, som er så karakteristiske, dem strikkede man i hvid uld, og så sendte man dem ind til farveren inde i byen og fik dem farvet. Men til almindelig hverdagstøj, der kunne man jo godt selv eksperimentere med farverne. Og der er masser af muligheder. Når man skal farve med planter, så foregår det i tre tempi. Først så starter man med at bejse garnet. Og det vil sige, at man åbner fibrene for, at de kan modtage farven. Det gør vi nu med alum, som er et metalsalt. Før der brugte man også mange andre forskellige metalsalte. Men det er jo ikke godt for miljøet, så det gør vi ikke mere. Nu bruger vi kun alum.
Der er også nogle farver, som man kan lave uden overhovedet at bejse garnet, og det er for eksempel de her, som er lavet med grønne og brune valnødskaller. Ikke valnødskallerne, som vi knækker af valnødderne, men de grønne skaller, der sidder rundt om frugten, når de sidder op på træerne. De kan det hele selv. Der behøver man ikke at bejse garnet først. Men ellers, når man skal lave de andre farver, så skal man bejse det først. Alle de farver, der er her, de er lavet med forskellige planter. Undtagen den meget røde, som den her meget røde. Det er små kaktuslus, som man har importeret først fra Mexico. Og sidenhen så fandt man ud af, at de der kaktus, som lusene bor på, de kunne også godt bo nede ved Middelhavet, så behøver man ikke at rejse så langt for at få fat i det. Og så er den fine blå her, som er indigo, som også er en plante, der vokser i Himalaya, og som man har hentet, når man alligevel var ude og hente koloniale varer. I begyndelsen der var de her to farver jo meget kostbare, og der har det været sådan en måde, man kunne vise, at man var noget, at man havde blåt tøj eller man havde rødt tøj. Men efterhånden, der blev det også sådan, at almindelige mennesker kunne få fat i det. Købe det og bruge det. Og alle de her farver, de er vandopløselige. Så det vil sige, at man kan få dem til at afgive farven ved at putte dem i vand. Undtagen den blå. Den blå, der skal stærkere ting til. Og der har man før i tiden brugt urin, når man skulle frigive farvestoffet. Man får det der farvestof som nogle små pressede blokke ude fra Himalaya. Og de små blokke, dem syr man ind i en lille pose, en ladespose. Så lægger man den ned i urin, som man har samlet helst fra mandfolk, der har drukket stærke drikke, eller fra drengebørn, der stadig får bryst, lægger man ned i lødpotten, og den stiller man til gæring inde i ildstedet, der hvor man også står og laver mad. Så står den derinde og gærer med den lille pose med farvestoffet nede i. Så går man hver dag og klemmer på posen og klipper farvestoffet ud, og når der er farvestof nok ude i væsken, så får man fat i garnet, og så varmer man væsken op, og på den måde får man lavet blå farver. Alle de andre er vandopløselige, og det foregår som sagt ved, at man bejser garnet først, og så tager man sine planter og lægger dem i koldt vand, lagvist med garnet, der også har ligget i koldt vand, for ligesom at blive fuldstændig gennemblødt af vandet. Og så varmer man langsomt op, 90 grader, og så sørger man for at holde det ved 90 grader i en times tid. Nogle enkelte ting kræver 2 timer, for eksempel den her, som er krabbrød. Og så slukker man og lader det stå til dagen efter i farvesuppen. Og nu er det så klar til, at man kan skylle det og vaske det. Og så putter man eddike i det sidste og holder skyllevand, og så er det klar til at tørre og til at bruge. Man kan aldrig nogensinde lave den samme farve igen. Det er fuldstændig afhængigt af, hvordan var vejret, da du plukkede planterne. Hvornår på plantens liv var det, du plukkede den. Der er mest farvestof i planterne lige inden de springer ud. Og det vil sige, man var nødt til, hvis man skulle lave et større arbejde, så var man nødt til at lave det alt det garn, man skulle bruge i den farve på samme tid. Fordi næste gang, du tager den samme plante, så bliver farven ikke helt nøjagtig med en til.